Ved du, nogle gange byder livet dig de mærkeligste overraskelser, og man indser ikke, hvad der sker, før det er for sent. Det var det, der skete for mig. Helt ærligt, jeg troede aldrig, jeg overhovedet ville overveje ideen om at gøre noget lignende. Men her er jeg, og jeg fortæller dig en historie. Jeg ville ikke tro det, hvis en anden fortalte mig det. Det hele startede, da min mand Dave blev kaldt ud på en sidste øjebliks forretningsrejse. Det var ikke usædvanligt. Hans arbejde krævede, at han rejste en del. Men denne gang føltes det anderledes. Måske var det måden, han skyndte sig ud af døren på, knap nok gav mig tid til at bearbejde, at han ville være væk i 2 uger. 2 hele uger. Han kyssede mig på kinden, greb sine tasker og sagde, jeg ringer, når jeg er landet. Og så var han væk. Jeg tænkte ikke videre over det i starten. Jeg mener, jeg er vant til at være alene, når han er væk. Men senere den aften bankede nogen på døren. Jeg ventede ikke nogen, så jeg tøvede naturligvis. Jeg kiggede gennem kighullet og så Markus, vores nye nabo. Lad mig fortælle dig om Markus nu. Han flyttede ind ved siden af for omkring 6 måneder siden. Og ærligt talt, jeg vidste ikke meget om ham. Jeg havde set ham et par gange, vinket hej en gang imellem, men det var stort set det. Markus var, lad os sige, han havde en udstråling. Høj, bredskuldret med en stille selvtillid omkring sig, og han havde den slags smil, der kunne lyse et helt rum op. Hej Hitti, sagde han, da jeg åbnede døren. Undskyld, jeg forstyrrer, men jeg lavede mærke til, at din lygte på verandaen blinkede. Tænkte, jeg lige ville sige det. Tak, svarede jeg og blev pludselig meget bevidst om, at jeg havde en gammel sweatshirt og yogabukser på. Jeg har faktisk tænkt på at fikse det i et stykke tid. Intet problem. Jeg har nogle ekstra pærer, hvis du har brug for en, tilbød han. Jeg kan skifte den hurtigt for dig. Normalt ville jeg have sagt pænt nej tak, men der var noget i hans tone, der fik mig til at stole på ham. Det ville være fantastisk, sagde jeg og trådte til side for at lukke ham ind. Jeg så ham arbejde på lyset. Hans bevægelser var rolige og effektive. Vi snakkede lidt, og jeg opdagede, at jeg lå mere af hans jokes, end jeg havde forventet. Da han var færdig, vendte han sig mod mig og sagde, se, god som ny. Mange tak, Markus, sagde jeg. Jeg skylder dig en. Han grinede. Intet problem, det er det, naboer er til for. Da han gik, kunne jeg ikke ryste en underlig følelse. Det var ikke noget, han sagde eller gjorde. Det var bare måden, han bar sig selv på. Måden, han virkede så afslappet på. Det var forfriskende. Især fordi Dave og jeg på det seneste havde været lidt i en kedelig rille. Jeg rystede på hovedet og prøvede at skubbe tanken væk. Men det var kun begyndelsen. Den aften, da jeg var ved at gøre mig klar til at gå i seng, summede min telefon. Det var en besked fra Markus. Lad mig vide, hvis du nogensinde har brug for hjælp til andet. Jeg hjælper gerne. Mit hjerte sprang et slag over, og jeg forstod ikke hvorfor. Jeg stirrede på beskeden i, hvad der føltes som en evighed, mens mine tanker kørte. Hvorfor overanalyserede jeg det her? Det var bare en venlig besked, ikke? Jeg skrev et hurtigt, afslappet svar. Tak, Markus. Ses omkring. Kort og godt. Ingen plads til fejlfortolkning. Men da jeg lagde telefonen fra mig, kunne jeg ikke lade være med at føle noget. Ikke skyld. Ikke ligefrem. Bare denne underlige blanding af nysgerrighed og ubehag. Jeg fortalte mig selv, at det ikke var noget, og gik i seng. Næste morgen stod jeg op, gik igennem min dag og prøvede at smide det hele ud af hovedet. Men omkring middag huskede jeg noget. Køkkenhanen havde dryppet i ugevis. Dave havde lovet at fikse den, men ja, livet kommer i vejen. Normalt ville jeg ringe efter en VVS'er. Men der var noget ved Markus' besked, der hang fast i baghovedet, så jeg sendte ham en hurtig SMS. Hej Markus, ved du noget om at fikse vandhaner? Min drypper konstant, og det gør mig vanvittig. Hans svar kom næsten øjeblikkeligt. Jeg kan kigge på det. Er der om 10 minutter? Og lidt senere stod han igen ved min dør med værktøjskassen i hånden. Jeg kunne ikke lade være med at lægge mærke til, hvor ubesværet han så ud, selv i en simpel t-shirt og cowboybukser. Vis mig synderen, sagde han med sit afslappede grin. Jeg førte ham ud i køkkenet, og mens han gik i gang under vasken, opdagede jeg, at jeg snakkede mere med ham, end jeg havde forventet. Han fortalte mig om sit arbejde som grafisk designer, sin kærlighed til madlavning, og hvordan han for nylig var flyttet til kvarteret efter et dårligt brud. Jeg tænkte, en frisk start ville gøre mig godt, sagde han. Hans stemme rolig, men med en antydning af noget dybere. Jeg nikkede, usikker på, hvad jeg skulle sige. Jamen, jeg er glad for, du endte her. Du har været en fantastisk nabo. Tak, sagde han og kiggede op på mig fra under vasken. Det er rart at have nogen at snakke med.
det her sted kan blive ensomt indimellem. Jeg ved ikke, hvad det var. Måske måden, han sagde det på, eller måske det faktum, at jeg selv havde følt mig lidt ensom på det sidste. Men hans ord hang ved mig. Efter omkring 20 minutter rejste han sig op og tørrede hænderne i en klud. Fikset, sagde han og drejede på håndtaget for at vise mig. Du er en livredder, sagde jeg, oprigtigt taknemmelig. Hvor meget skylder jeg dig? Han lå. Ikke noget. Betragt det som tak for alle de gange, jeg lånte dit wifi, da mit var nede. Jeg lå også, selvom jeg ikke kunne huske, at jeg nogensinde havde givet ham koden. Jamen tak, virkelig. Han blev lidt længere, og vi blev ved med at snakke over en kop kaffe. Samtalen flød så let, og før jeg vidste af det, var der gået en time. Da han endelig gik, opdagede jeg, at jeg stirrede på de tomme kaffekrus på bordet og følte noget, jeg ikke havde følt i lang tid. Den aften, da jeg scrollede gennem min telefon, så jeg en notifikation fra Instagram. Markus fulgte mig. Min tommelfinger svævede over notifikationen, tøvede et øjeblik, før jeg trykkede på følg tilbage. De næste par dage forblev tingene mellem Markus og mig normale. Det var i hvert fald, hvad jeg fortalte mig selv. Han vinkede, når jeg gik ud for at tjekke posten, eller han sendte mig et tilfældigt sjovt meme, der fik mig til at grine højt. Det føltes uskyldigt, endda forfriskende. Men så kom lørdagen. Jeg havde planlagt at bruge dagen på huslige pligter. Men da jeg var ved at folde vasketøj sammen, summede min telefon med en besked fra Markus. Hej. Jeg laver grillmad senere. Har du lyst til at komme? Bare noget afslappet. Jeg frøs et øjeblik, usikker på, hvordan jeg skulle svare. Dave var stadig væk, og jeg havde ingen planer. Men var det ikke mærkeligt? På den anden side var det bare en grillfest, en naboagtig gestus. Ikke mere. Ja, det lyder godt, svarede jeg, før jeg kunne tænke for meget over det. Et par timer senere stod jeg i Markus' baghave med en tallerken grillet kylling og grøntsager i hånden. Opsætningen var simpel, men indbydende. Et lille bord med en ternet duk, en bærbar grill og en køler med drikkevarer. Det er ikke meget, men det virker, sagde Markus og rakte mig en kold drink. Det er perfekt, svarede jeg, og det mente jeg. Der var noget så afslappende over det hele. En kærkommen forandring efter formaliteten ved middag med Daves kolleger. Mens vi spiste, snakkede vi om alt og intet. Yndlingsfilm, pinlige barndomshistorier, endda vores værste madlavningskatastrofer. Det føltes så let, så naturligt. På et tidspunkt lænede Markus sig tilbage i sin stol og så på mig med et nysgerrigt udtryk. Du ved, du er ikke, hvad jeg forventede. Jeg løftede et øjenbryn. Hvad skal det sige? Han grinede lavt. Da jeg først flyttede ind, troede jeg, at du ville være sådan en fjern nabo, der kun vinkede af pligt. Men du er virkelig jordnær. Jeg mærkede mine kinder blusse. Tja, det samme kunne jeg sige om dig. Du har været mere hjælpsom den seneste uge, end nogle mennesker har været i årevis. Han smilede, og et øjeblik var der en stilhed, der føltes tung. Ikke ubehagelig, men ladet som luften før et tordenvejr. Jeg klarede halsen og rejste mig, brød øjeblikket. Jeg burde nok gå. Jeg har 1 million ting, jeg skal i morgen. Selvfølgelig, sagde Markus og rejste sig også. Tak fordi du kom. Det var rart med noget selskab. Det var rart, sagde jeg og sendte ham et lille smil. Tak for invitationen. Da jeg gik tilbage til mit hus, kunne jeg ikke ryste følelsen af, at noget havde ændret sig. Det var ikke noget, Markus sagde eller gjorde. Det handlede mere om mig. Jeg kunne ikke huske, hvornår jeg sidst havde grinet så meget. Den aften, da jeg sad på sofaen og scrollede gennem min telefon, lagde jeg mærke til, at Markus havde lagt et billede op af grillfesten. Det var et uformelt billede af bordet, men min tallerken var tydeligvis med i billedet. Teksten lød: god mad, endnu bedre selskab. Mit hjerte hamrede, mens jeg stirrede på skærmen. Hvad mente han med det? Næste morgen vågnede jeg med Markus' Instagram-opslag stadig i tankerne. Jeg kunne ikke afgøre, om jeg overanalyserede det, eller om der var mere bag hans ord. God mad, endnu bedre selskab. Var det bare en venlig bemærkning om vores grillfest, eller prøvede han at sige noget andet? Jeg rystede det af mig og kastede mig ud i min indkøbstur. Men som dagen skred frem, blev min telefon ved med at lyse op med hans navn. Først sendte han mig et sjovt meme, så en tilfældig besked om, hvordan hans kaffemaskine var gået i stykker, og han tragisk nok var underkoffeiniseret. Hver besked virkede så afslappet, men der var en varme over dem, som jeg ikke kunne ignorere. Ved middagstid stod jeg i mit køkken og stirrede på de uberørte dagligvarer, jeg lige havde købt, da min telefon summede igen. Markus, hvad spiser du i aften? Måske skulle jeg invitere mig selv med, hvis det er noget godt.
Jeg lå højt uden at tænke over det. Jeg svarede, kun hvis du ikke har noget imod, at det er takeaway. Madlavning sker ikke i aften. Perfekt. Jeg medbringer dessert. Det var så nemt. For nemt. Men da han dukkede op den aften, fortalte jeg mig selv, at det stadig var uskyldigt. Naboen deler måltider ikke. Vi sad i min stue med takeaway-bakker spredt ud over sofabordet. Markus havde taget en lille beholder med chokolademusse med, som han selv havde lavet, og som viste sig at være bedre end noget, jeg nogensinde havde fået på en restaurant. Har du lavet den her? Spurgte jeg vantro. Han grinede. Madlavning er lidt terapi for mig. Det er sådan, jeg slapper af. Tja, det er uretfærdigt, hvor god den her er, sagde jeg og tog endnu en bid. Samtalen flød som altid, men i aften var der noget anderledes i luften. Måden han så på mig på, varede bare et øjeblik for længe. Måden jeg lå af hans jokes på, føltes bare en smule for frit. På et tidspunkt der lænede Markus sig tilbage i sofaen. Hans blik var intenst. Du er virkelig nem at snakke med. Ved du det? Jeg så på ham og prøvede at holde tonen let. Jeg tager det som et kompliment. Det er det, sagde han. Hans stemme var blødere nu. Jeg tror ikke, jeg har følt mig så tryg med nogen i lang tid. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle svare. Hans ord rørte ved noget i mig. En blanding af skyld og noget andet, jeg ikke var klar til at sætte navn på. Jeg kiggede væk, fokuseret på de tomme takeaway-bakker. Jeg burde nok rydde op her, sagde jeg og rejste mig hurtigt. Jeg hjælper, tilbød Markus og fulgte efter mig ud i køkkenet. Vi arbejdede i stilhed i et par minutter, men luften mellem os var tyk af uudtalte ord. Da jeg rakte ud efter en tallerken, rørte vores hænder ved hinanden, og jeg frøs. Det var sådan en lille ting, men det sendte et stød gennem mig. Undskyld, sagde han blødt og trådte tilbage. Det er okay, sagde jeg og undgik hans blik. Tak for hjælpen med opvasken. Markus greb sin jakke. Han mærkede stemningsskiftet. Jeg må hellere gå. Tak for aftensmaden og for at lade mig kapre din aften. Selvfølgelig, sagde jeg og tvang et smil frem. Han tøvede et øjeblik, som om han ville sige mere, men nikkede så og gik ud af døren. Så snart døren lukkede, summede min telefon. Det var en besked fra Markus. Jeg håber, jeg ikke gik over stregen i aften. Jeg nyder bare virkelig dit selskab. Jeg stirrede på skærmen. Mit hjerte hamrede, usikker på, hvad jeg skulle sige, eller hvad jeg overhovedet burde sige. Jeg læste Markus' besked igen og igen. Mine tanker kørte. Hvad mente han? Var han bare venlig, eller var der mere bag hans ord? Mine tommelfingre svævede over tastaturet, mens jeg prøvede at formulere det perfekte svar. Noget afslappet. Noget, der hverken ville opmuntre eller afvise. Du gik ikke over stregen. Det er rart med selskab, mens Dave er væk. Jeg trykkede send og fortrød det straks. Hvorfor nævnte jeg overhovedet Dave? Prøvede jeg at minde ham eller mig selv om, at jeg var gift? Markus' svar kom hurtigt. Godt at høre. Sig endelig til, hvis du igen får brug for selskab. Jeg lavede telefonen væk med knuder i maven. En del af mig vidste, at jeg burde skabe lidt afstand mellem os. Men en anden del, en del jeg ikke ville indrømme eksisterede, elskede opmærksomheden. Det var længe siden nogen havde set på mig på den måde. Siden nogen fik mig til at føle mig set. De næste par dage gik stille for sig. Jeg fokuserede på arbejde, løb erinder og undgik Markus. Men selv mens jeg holdt afstand, kunne jeg ikke stoppe med at tænke på ham. Hans latter. Måden han virkelig syntes at nyde vores samtaler. Måden hans nærvær syntes at fylde et rum. Så, fredag blev stilheden brudt. Jeg sad i baghaven med et glas vin og prøvede at nyde aftenen, da jeg hørte hans stemme over hækken. Hej nabo! Jeg kiggede op og så Markus læne sig op ad hækken, en øl i hånden og det afslappede smil på læben. Hej, sagde jeg og prøvede at holde tonen afslappet. Har du noget imod, jeg slår mig ned? Jeg tøvede, men kun et øjeblik. Selvfølgelig. Han klatrede over den lave del af hækken med letheden hos en, der havde gjort det før. Få sekunder senere sad han over for mig. Aftenluften var fyldt med den bløde summen fra fårekyllinger. Jeg var lige ved at tro, du undgik mig, sagde han. Hans tone var let, men hans øjne søgte mine. Bare travlt, sagde jeg hurtigt og tog en slurk af min vin. Markus nikkede, som om han ikke helt troede på mig. Jeg forstår. Livet kommer i vejen nogle gange. Vi sad i stilhed et stykke tid. Den slags, der føltes både behagelig og ladet. Så talte han igen. Hans stemme var blødere nu. Føler du nogensinde, at du sidder fast i en rutine, som om hver dag er den samme, og du bare kører på autopilot? Jeg så på ham, overrasket over spørgsmålet. Nogle gange, indrømmede jeg. Jeg tror, alle har det sådan på et tidspunkt.
Han nikkede og stirrede på sin øl. Det er derfor, jeg flyttede hertil. Jeg havde brug for en forandring, en chance for at starte forfra. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, så jeg nikkede bare og lod hans ord hænge i luften. Så han på mig. Hans øjne var intense. Du er anderledes, ved du. Du får tingene til at føles lettere, som om der er mere i livet end bare rutinen. Jeg mærkede mit hjerte springe et slag over. Måden han sagde det på, måden han så på mig på. Det var for meget. Jeg rejste mig brat, min stol skrabede mod terrassen. Jeg burde nok gå ind, sagde jeg, min stemme rystede. Det er ved at være sent. Markus rejste sig også. Hans udtryk var svært at aflæse. Selvfølgelig. Tak fordi du lod mig kapre din aften. Selvfølgelig, sagde jeg automatisk, selvom jeg ikke var sikker på, om jeg mente det. Da jeg låste døren bag ham, summede min telefon med endnu en besked fra Markus. Jeg mente, hvad jeg sagde derude. Du er anderledes. Mine hænder rystede, da jeg lagde telefonen fra mig, og spekulerede på, hvor længe jeg kunne balancere på denne line, før det hele styrtede sammen. De følgende dage var en virvelvind af følelser, jeg ikke helt kunne redde ud. Jeg kastede mig ud i arbejdet og prøvede at ignorere det vedvarende træk, Markus havde på mig. Men uanset hvor hårdt jeg prøvede, kunne jeg ikke ryste mindet om hans ord, hans blik, måden han fik mig til at føle, at jeg var værd at lægge mærke til. Jeg fortalte mig selv, at det var uskyldigt, at der ikke var sket noget, men dybt inde vidste jeg bedre. Grænsen mellem venskab og noget mere var begyndt at sløres, og jeg var ikke sikker på, hvor det ville føre hen, eller om jeg overhovedet ønskede, at det skulle stoppe. Så onsdag aften eskalerede alt. Det øsede ned. En af de uventede sommerbyger, der gennembløder alt på få minutter. Jeg lå på sofaen og så en film, da der bankede på døren. Jeg åbnede og så Markus fuldstændig gennemblødt med en flaske vin i hånden. Markus, hvad laver du her i det her vejr? Spurgte jeg og trådte til side for at lukke ham ind. Min strøm gik, sagde han og rystede vandet fra håret. Tænkte, jeg ville se, om jeres lys stadig virkede og komme med denne her som en fredsgave for at trænge mig på. Han holdt vinen op med et grin på læben. Jeg tøvede velvidende, at jeg nok burde sende ham hjem, men stormen rasede, og han så virkelig elendig ud. Kom ind, jeg henter et håndklæde til dig. Mens han tørrede sig, hældte vi hver et glas vin op. Du behøvede virkelig ikke komme forbi, sagde jeg, da vi satte os. Han trak på skuldrene. Havde ikke lyst til at sidde i mørket. Og dit selskab er bedre end at stirre på en væg. Stormen udenfor syntes at forstærke spændingen mellem os. Lyden af regn mod vinduerne, flimren fra levende lys, da lyset dæmpedes. Et øjeblik føltes det hele for intimt, for tæt på. Vi snakkede. Samtalen flød som altid, men denne gang var der en kant til den, en vægt bag hans ord. På et tidspunkt lænede Markus sig frem, hans øjne fæstnede på mine. Du ved, sagde han, hans stemme lav. Jeg har aldrig mødt nogen som dig. Du er intelligent, sjov, og du aner ikke engang, hvor fantastisk du er. Jeg frøs. Mit hjerte hamrede. Markus, Jeg ved det, afbrød han sig selv, lænede sig tilbage og kørte en hånd gennem håret. Jeg ved, du er gift. Jeg prøver ikke at overskride nogen grænser, men jeg kan ikke gøre for, hvad jeg føler. Hans ord hang i luften, tunge og ubestridelige. Jeg burde have stoppet det, bedt ham om at gå, mindet ham og mig selv om de grænser, vi skulle respektere. Men i stedet sad jeg bare der, ude stand til at se væk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, hviskede jeg. Min stemme var knap hørbar over regnen. Du behøver ikke sige noget, sagde Markus og rejste sig. Jeg havde bare brug for at være ærlig over for dig. Han gik hen mod døren, hans hånd på dørhåndtaget. Undskyld, hvis jeg gjorde det tingene kompliceret. Det var aldrig min hensigt. Markus, vent, sagde jeg og rejste mig uden overhovedet at tænke. Han vendte sig om, og et øjeblik føltes det, som om hele verden stod stille. Stormen, spændingen, de uudtalte følelser.